Savnets blomstervej af Sofus Clausen. Rigdom har du haft og ejer intet. Endnu mere rigdom i dit sind. Har du strøget det alt for nattens vind? Når jeg kommer til dig, er du fattig, som du næppe ensede din gæst. Der er blomstersmygt for aftenens fest. Men jeg bringer disse hyacinter, Had og ondskab standset dig min vej, savnets blomstervej fra mig til dig.